สวัสดีค่ะ Hi dear Joy Jens fra Bangsere I dag skal vi vise hvordan vi laver wok med grøntsager Inden vi går i gang skal jeg lige vise ingredienserne Vi skal bruge chili og hvidløg Og hvis man ikke kan lide stærk så behøver man ikke komme chili i Og vi skal også bruge rejer Og alternativ kan være kyllingekød eller svinekød. Og her har jeg fundet noget, de lokale thai grøntsager. Sådan grønne blade med forskellige udformninger. Og alternativ kan man bruge broccoli, blomkål, porre eller gulerod. Det man kan købe hjemme i Danmark. Og vi skal også bruge lidt olie. Oystersovs, fiskesovs og lidt peber. Skal vi i gang? Ja. Jeg starter med at komme et par skifuld olie i. Og så bare smide de der hvidløg og chili i. Fiskesauce. Og så bare rejer i. Bare være fuld varm. Og så lidt peber på rejerne. Og rejer, de skal ikke have så meget. Hvis det er kyllingekød eller svinekød, må du gerne stege lidt mere. Okay.
grøntsagerne, det skal ikke være gennemstegt. Det skal bare være sådan, at få et godt varm, og så det sådan, når vi blancerer grøntsagerne. Værsgo. Vok med gomse og lidt rejer. Hvad er det på thai? Pat lor mitka. Alloj. Velbekomme.